Solen skinnede fra en skyfri himmel, da de konservatives formand Lars Barfoed og tidligere medlem af Folketinget Helle Sjelle åbent og ærligt fortalte Billedbladet om deres nyfundne kærlighed. Vi har mødt dem til en snak om at være et nyt forhold, om Lars Barfoeds skilsmisse og om en fremtid, som trods modgang tegner lys. Læs hele interviewet i Billedbladet allerede i morgen, tirsdag. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.